dels er det måske nok fordi, at når man kommer hjem fra en lang arbejdsdag, at man måske er træt, eller man har brug for noget ro derhjemme. Sådan har jeg det i hvert fald. Men jeg synes egentlig, altså sådan cafélivet i Roskilde er ganske udmærket. Altså, det er mere senere, der er det svært at finde noget at lave, vil jeg sige. En gang i weekenden. En time om ugen eller sådan noget. Der sker ikke rigtig noget, når butikkerne er lukket. Jeg tror, man Roskilde kunne vinde noget, hvis beboerne får lov til selv at have indflydelse på, hvordan parken indrettes. Ja. Selv at lave det om til noget, de har lyst til at bruge. Ja, om det så er nyttehaver, eller om der skal være et vandhul, hvor man kan fange haltusser. Whatever. Ja. Jeg tror bare, hvis man fik lov til selv at sætte sit præg på det, selv bestemme, hvad for noget kunst og eventuelt skulle være i parken, og det ikke skulle være et eller andet byråd, der bestemte det, eller